Godmorgen. Og undskyld forsinkelsen. Kan I høre mig alle sammen? Godt. Jeg blev endnu en gang overrasket af trafikken fra vest mod øst. Så det blev sådan lige i sidste øjeblik. Jeg hedder som sagt Ole Friis, og jeg har fået lov til at fortælle jer om strategi. Eller måske mere præcis strategiarbejdet. Dagligt der hører jeg til ude i Herning, ude på universitetet derude. Min baggrund, ja, den er ved at være lang. Jeg er uddannet herudefra, tilbage først i 90'erne. I SOL hedder det herude, strategi og ledelse. Og har stort set alle mine år arbejdet med strategi og ledelse og organisation. PT arbejder jeg primært med ledelse og strategi. Og i foråret har jeg fået lov til at færdiggøre en PhD. Nogen vil nok sige en moden alder. Jeg vil sige, at den akademiske modenhed er bare kommet lidt senere til mig, end måske så mange andre. Men jeg har så også fået lov til at vente, og så har jeg fået lov til at beskæftige mig med det, jeg synes, det er allermest spændende. Nemlig udvikling af organisationer med mennesker. Og det er egentlig det, der har kendetegnet hele mit arbejdsliv, det er at arbejde med mennesker. Jeg har været handelsskolelærer, jeg har været chef i en, en stor køkkenvirksomhed. Jeg har været konsulent, og de sidste 10 år har jeg så været fastansat ude på, ja, nu hedder det jo Aarhus Universitet, men før der hed det AU, eller Herning Ingeniør. HIH, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder mere. Jeg er opdraget, så det håber jeg ledelsen her udhører. Og en af mine udfordringer, det har været, at da jeg selv læste og skulle arbejde med strategi, jamen der strategi blev meget sådan noget svært og noget flyvsk noget. Og jeg synes, i alle årene, der har det været svært at få fat på, hvordan. Hvordan skal man arbejde med det her? Og hvad nu det her, det er? Og det er det, jeg får lov at forske i. Jeg har været ude og følge en strategiproces helt tæt på. Jeg har fået lov til at sidde med til alle møderne. Vide, hvornår medarbejdere bliver fyret, før medarbejderne selv kom som ekstern person. Få lov at interviewe medarbejderne, hvad de synes om, ja, om mellemlederne og selvfølgelig om lederne. Og det er noget af det, jeg godt vil snakke om i dag. Men inden da, der vil jeg selvfølgelig godt lige se, om jeg kan. Jeg lader være at gå for meget herover. Det kan være, der er strøm i det hele nu, efter jeg fik kastet rundt med det. Hvordan? Og det kommer til at handle om, det er det der med, hvorfor er det så svært at gennemføre sådan en strategiproces? Og så måske et spørgsmål, der lyder meget simpelt. Hvem kan man egentlig involvere i sådan noget strategiarbejde? Og det, der så hedder brug af værktøjer. Og værktøjer skal jeg nok komme ind på, men det skal I forstå bredt. Allerede her kan jeg afsløre, at der er en udfordring med at oversætte fra engelsk til dansk inden for det her fagområde. Så nu kalder vi det bare værktøjer. Og så selvfølgelig, som jeg snakker om her til sidst, hvordan kan man involvere medarbejderne? Og det er ikke kun i strategi, men i strategiformulering. Og det synes jeg er fire meget, meget spændende spørgsmål. Men det starter med, egentlig måske lige sådan at prøve at få fat på, hvad er strategi? Fordi jeg tror, at når jeg siger strategi, så er I alle sammen begyndt at tænke. I har en eller anden opfattelse af, hvad I mener, det er. Og der vil jeg skynde mig at sige, at der er en stor sandsynlighed for, at jeres opfattelse den er ret fornuftig. Men der er også en stor sandsynlighed for, at der er nogen, der sidder her, der har en anden opfattelse, end den I har. Det vil sige, at der er en stor risiko for, at vi har forskellige landkort over, hvad det her nu er for noget. Jeg har sådan prøvet at lad være med at gøre det alt for teoretisk, og så egentlig bare prøve at snakke om nogle kendetegn. Det er nogle kendetegn, som jeg har stiftet bekendtskab med, både i teorien, men så sandelig også, når man er ude og kigge på det her og gøre det her i praksis. Nemlig, at det er komplekst at arbejde med. Strategi, det er ikke noget, vi kan. Altså, I kender den, der hedder keep it simple, stupid. Ja, det er også det, det handler om. Men der skal vi huske, når vi arbejder med strategi, så skal I lade være med at gøre det for simpelt. Det kan vi ikke. Det er komplekst. Der er mange ting, vi skal have med. Og så bullet point 2. Det er sådan helt klassisk, den som man lærer, hvis man læser på en handelshøjskole eller nu på et universitet, der hedder, det er noget med at koble virksomhedens ressourcer med dens omgivelser. Og det hedder enten inside-out eller outside-in-perspektivet.
Så det var to perspektiver. Derudover så kan jeg sige, at der kommer et slide på et tidspunkt, så kommer vi op på, at der findes faktisk 10 forskellige perspektiver, hvis man tager Mintzberg. Og vi har nogle danskere, en herfra, der hedder Prins, han siger, at der er 6 perspektiver, gode gamle Louis Prins og Anders Dreyer. Men det er også noget med at koble videnskab og kunst. Videnskab, det er egentlig, hvad skal man sige, det er meget af det, vi lærer her. Der er en grund til, at jeg bruger begrebet kunst, og ikke skriver kreativitet. Fordi kreativitet er begyndt at liste ind i den altså i vores institution, det vil sige ind i universitetsverdenen. Og så begynder vi at sætte det på formel. Jeg vil gerne kan sige, hvornår vi er kreative, og hvilke miljøer vi skal lave osv. Og der i forhold til, når vi kigger på strategidelen, så vil jeg gerne have, at det er kunst. Fordi jeg tror, de fleste af jer også har oplevet, når I arbejder med strategi, jamen, så kan I planlægge nok så meget, hvis I endda gør det. Men mange gange, så virker det som om, I gør noget tilfældigt, som lykkes. I bliver inspireret af et eller andet, der sker noget, I hører noget, I begynder at danne jer nogle billeder. Og det er egentlig der, hvor jeg ligger over i den del, der hedder kunst. Strategi handler også om at være god, og det handler også om at kunne differentiere sig. Og så handler det om at håndtere store usikkerheder. Rigtig store usikkerheder. Og så drejer det sig, det er så også vigtigt at slå fast, det drejer sig om fremtiden. Så jeg står ikke her og siger, at I ikke skal lave budgetter. Men I kan ikke lave strategi ved at kigge på budgetterne fra sidste år. Fordi det er fortid. Strategi, når jeg snakker om det, så handler det om fremtiden. Og så noget af det, som i hvert fald er vigtigt for mit studie. Strategi, det er både noget, vi har, og det er også noget, vi gør. Og det kan godt være, at I tænker, ja, det er logisk. Men da jeg blev opdraget i 90'erne, og det vil sige, det er på falderæbet af alle de kendte, jeg tror, de fleste af jer kender Porter, har hørt om ham, det er sådan en, han hedder en guru inden for det her felt. Han har den tilgang, der hedder strategi. Det er noget, vi har. Og når det er noget, vi har, så kan I godt se, så kan I jo tage det, I kan føle på det. Men så kan jeg jo stille spørgsmål, hvordan har I fået det? Nu begynder det så at blive lidt interessant, synes jeg. Fordi så bliver strategi også nogle aktiviteter, der skal til at gøres. Og det er det, der hedder, strategi er også noget, vi gør. Og det presser meget af den strategiforskning, der er. Og man kan også sige, det er det, der egentlig har været udgangspunktet for mit studie og mine studier, og egentlig min tilgang til det, det er, jamen der er en proces involveret i det. Og så er der også nogen, der siger, ja, men der findes jo også procesteori og procestilgange, ja, men stadigvæk har det en tendens til at lægge sig, efter min smag, på et lidt for generelt plan. Så det, jeg er meget optaget af, det er at komme ned på individerne og på de værktøjer, der kommer i spil, for at blive klogere på det. Hvorfor er det svært at involvere medarbejdere, at gennemføre sådan en proces? Jeg vil ikke stå og læse dem alle sammen op, men Rabiniak, som er en amerikansk forsker, han har sagt, jamen det at håndtere forandringer, det er ret kompliceret. Og især, hvis man så vil til at lave nogle forandringer, der går imod den eksisterende magtstruktur, så er det rigtig svært at implementere strategi, eller bare gennemføre en proces. Det er også svært at få kommunikeret en strategi. Og så kan, ja, den anden sidste kan man altid diskutere. Det er ikke en, i hvert fald topledelsen er glad for, der står, men der er jo altså også de udfordringer, der er omkring at skal implementere en dårlig lav strategi. Men det er der selvfølgelig ingen, der laver. Og så en af dem, hvor man begynder at kigge på involvering, det der hedder manglende ejerskab. Det er sådan, hvad skal man sige, nogle mere forskningsbaserede tilgange til, hvorfor det er svært. Der sidder jeg bare og tænker, ja, hvis I tager bullet point nummer 2, min erfaring, ikke så meget i mit forskningsprojekt, men generelt, når man er ude at snakke, det er egentlig, der er mange virksomheder, der egentlig klarer sig godt uden at lave strategi. Så jeg tænker, hvad pokker mener han med det? Håber jeg da ikke. Og det vil sige, der er mange virksomheder stadigvæk, selv efter 2008 uge 43, som møder ind på arbejde, og så giver de sig til at gøre det, der står på DOS-museet, måske har man dagen før skrevet op, hvad man skal lave. Og det vil sige, strategi, når det handler om fremtiden, det handler jo om at begynde at spekulere på, hvad skal vi lave i morgen? Hvad skal vi lave i overmorgen? Det er sådan en metafor for at sige, at vi begynder at skal have det her langsigtede stræk på, hvad skal vi egentlig leve af? Og der oplever jeg desværre mange,
som stadigvæk har den tilgang, vi går ind og laver det, vi gør nu eller gjorde i går. Og lige præcis den del af det skal vi være opmærksom på. Den kommer så også, fordi så kan man sige, hvis det er sådan, I oplever det, hvor vi siger, vi ved ikke, hvad vi skal om et halvt år, så er der en ret nem løsningsretning. Jeg kan desværre ikke give jer nogen løsninger i dag. Jeg kan give jer løsningsretninger, og de kommer lige om lidt. Strategiarbejdet skal også tage seriøst. Et meget konkret eksempel på det, i min tid, jeg har gået på handelsskolen for mange herrens år siden, der har jeg lært at lave en SWOT. Den stod på side 21 i salg- og servicebogen. Jeg glemmer det aldrig. Og der var en firkant, så stod der SWOT, altså stærke svage sider og muligheder og trusler. Det blev lige oversat. Og har I alle sammen været med til at prøve at lave sådan en? Det har det højst sandsynligt de fleste. Er nogen af jer prøvet med til at lave den på 20 minutter? Hvor man lige sætter sig ned til, måske en time, så giver vi den bundgas. Virkelig, virkelig forberedt. Så sætter vi os i en ledergruppe, så laver vi en SWOT-analyse. Finder ud af, hvad vores stærke svage side er, og måske har vi lige snakket lidt om, hvad udfordringerne er. Det er det, jeg kalder handelsskolemodellen. Og det er egentlig den første start, og det er jo godt nok, fordi så begynder man at erkende, at strategi, det er jo noget, hvor man skal forberede sig, og man skal koncentrere sig, og man skal tænke over det, og man skal blive enige om, hvad der står. Det vil sige, det er komplekst at arbejde med. Men SWOT er jo et værktøj, men det er ikke tænkt så. Der skal jo laves nogle analyser forud. Jeg kommer nærmere ind på det, når vi kommer ind på værktøjerne. Men jeg tror, at de fleste af jer har prøvet at lave sådan en SWOT på den måde. Jeg har også været med til at lave en vision på 20 minutter. Det var moderne på et tidspunkt. Vi skal have de der tre linjers payoff. Og det er egentlig der, hvor jeg siger, kan det ikke godt gøres lidt bedre? Det er ikke at tage det seriøst. Jeg vil så sige omkring visioner, hvis I arbejder med det billede, at en vision stadigvæk har den tilgang, at det skal være en med lang brandværdi, og den skal næsten være uopnåelig. Det er i hvert fald sådan, jeg blev trænet i det. Der vil jeg sige, at jeg oplever visioner være meget mere dynamiske og ændre sig. Altså være meget mere jordnære og ændre sig næsten fra år til år. Og afdelinger arbejder med deres egne delvisioner af en virksomhedsvision. Så hvis det er sådan, man vil arbejde videre på den konto, så skal man ikke være så nervøs for ikke at have de langsigtede visioner, som i hvert fald jeg blev trænet i at lave i 90'erne. Strategiarbejde handler også om fremtiden. Og det er jo svært at spå om fremtiden. Og det vil sige, at når vi snakker strategiarbejde, så snakker vi ikke daglig drift. Så når vi begynder at snakke om aktiviteter vedrørende fremtiden, så begynder vi at snakke om møder og andre aktiviteter, hvor vi skal være sammen, os der er i en virksomhed, om at finde ud af, hvad der skal ske i fremtiden. Og det er ikke et almindeligt planlægningsmøde, jeg snakker om. Og så selvfølgelig, som jeg har været inde på, mange opfatter strategi som noget, man har. Og så den sidste, det er, jeg synes faktisk, når man kommer ud, der er rigtig mange, der er blevet rigtig gode til at lave strategiformulering, men stadigvæk, der mangler noget. Der mangler eksekveringen eller implementeringsdelen. Ja, I må selv om I vil kalde det implementering eller eksekvering. Men det at få tænkt processen ind, det er stadigvæk en stor udfordring. Nu er der godt nok video på, men jeg tager chancen. Hvor lang tid det tager at lave en god strategi. Så har I lavet en strategi. Resten af tiden bruger I på at finde ud af, hvordan I skal få den til at virke. Så hvis man så går lidt ind og kigger på det, så er der også bedre tid til at hygge sig på det hotel eller kursted, hvor man skal bruge en formiddag og en eftermiddag på at få det her lavet, og hvis man er heldig, så har man jo taget en med, der laver nogle gode referater og nogle gode slides. Så skal man have den videre til kommunikationsafdelingen, men det er jo først på mandag. Som I kan høre, nu snakker jeg om strategi som noget, vi har. 2 minutter tager det at lave den strategi, I skal have. Jeg skal nok konkretisere eksemplet. Det, der mangler, man kan sige, det I skal være opmærksom på, det er, når vi kigger på strategi, så er der generelt 3 hovedområder. Vi snakker om konteksten, vi snakker om indholdet af strategien, det er jo de 2 minutter. Snakker vi om den strategiske proces. Her Lynch oversat til det, der hedder strategisk analyse, strategiudvikling og implementering. Så er der de her skoler, som jeg har været inde på. Men de her 3 hovedområder ser mere eller mindre sådan her ud. Det vil sige, og I kan godt se, at SWOT-analysen, den kommer faktisk først
som en opsamling eller pilen imellem strategisk analyse og strategiudvikling. Så inden man kan lave en SWOT-analyse, så skal man faktisk have lavet en intern og en ekstern analyse. Man skal kigge på de visioner og missioner, vi har, og de gamle mål, vi har, om vi skal begynde at justere. Så skal vi begynde at lave strategiske valg. Vi skal finde den strategiske vej. Og så kommer den sidste del, så skal vi til at have det her implementeret. Det er det, der hedder den grundige tilgang, som jeg lige stod sådan meget. Så gør vi sådan, når vi vasker vores tøj. Så gør vi sådan, når vi tørrer vores tøj. Lidt fræk sagt, så plejer jeg at sige, det følger meget. Det hedder Whittingtons og Scholes, hvis I går i teoribøger. Og på dansk har vi faktisk en fantastisk god bog på det område, der hedder Strategi i vindervirksomheder, hvis I kender den. Den er bygget op efter den øverste model, langt hen ad vejen. Og det vil sige, at den arbejder med at få lavet de her analyser, få lavet noget udvælgelse, og så skal vi til at implementere. Men hvis I kigger bogen igennem, så er der faktisk kun et enkelt kapitel om implementering. Alt andet handler om de første to. Og det er jo en interessant og spændende tilgang. Den nederste model, hvis der er nogen af jer, der studerer, så vil jeg skynde mig at sige, så får I et lille eksamenshint, så skal I bare sige Mintzberg. Mintzberg har skrevet eller sagt noget om stort set alt. Og det her, det er også et udtryk for, at man kan se strategi fuldstændig på en anden måde. Den nederste model, som er mere den handlekraftige, det er der, hvor man kan sige analyse, altså man analyserer faktisk, mens man vælger at implementere samtidig. Det foregår mere eller mindre i en og samme proces. Det vil sige, at, og måske endda kunne man sige, den nederste del, hvis man skal blive sådan i mit praktiske eksempel, jamen så vil den ligge tættere op ad SWOT på handelsskolemanæren. Det vil sige, man er faktisk allerede ved at ringe ned i produktionsafdelingen, at vi skal lave noget om, mens man sidder i mødet. Og Mintzberg, han vil her sige, der vil strategi mere være et mønster i de handlinger, man gør. Så derfor kan man sige, at man vil også altid arbejde med strategi. Men i bund og grund, så det, som den egentlig siger noget om den her model, eller de her tre, det er, det ser ud til, når man arbejder med strategi, så er det en god idé at være bevidst om, man skal nok analysere lidt. Hvis det er sådan, at man, hvad skal man sige, er en mindre virksomhed, så er analyserne nok ikke så tunge. Og det behøver de heller ikke at være. Man skal også gøre sig nogle overvejelser, hvad man vælger, og så skal man have meget fokus på implementeringsdelen. Og det ser ud til, at om man vælger den mere grundige model, hvor du laver lange analyser, eller man vælger den handlekraftige, så ser det ud til, at det er nogenlunde de tre områder, man skal igennem. Jeg har så taget det bygger på Louis Prince, den der kommer nu. Jeg har taget to argumentationer med for, hvordan kan man kigge på det, der hedder kontekst og content, det vil sige indholdet af den. Og der kan man sige, der er sådan en klassisk tilgang, som siger, at jamen, når man arbejder med strategi, eller når man skal drive en virksomhed, så skal vi have styr på produktiviteten. Der står ikke noget her, I ikke er klar over. Der skal også være styr på fleksibiliteten, det er den udadrettede, det er den kundemæssige, og så skal man selvfølgelig også have styr på kreativitet og fornyelse. Der findes, som jeg skriver her, en strategisk ubalance, som hvor man kan sige, at de første tre ikke er relevant. Det er, der var der mange virksomheder, der oplevede i omkring uge 43, 2008, da finanskrisen rigtig satte ind. Det er der, hvor man kan sige, at man mister sin strategiske handlefrihed. Der er andre, der bestemmer over, hvad man skal gøre. Så det vil sige, det er der, hvor man begynder at skal overveje at komme under administration, hvis man er offentlig, eller man lukker, eller skal lave voldsomme nedjusteringer som privat virksomhed. Men de tre områder strategisk, dem skal vi være bevidste om, når vi skal have lavet vores strategiindhold. Når I skal arbejde med strategi, jamen så det her, der står rigtig meget på det her slide. Men det der står, det er det I som virksomhed har behov for strategisk, det eller det I som leder skal være opmærksom på, det er alt efter, hvad er det for nogle udfordringer I står overfor. Er det produktivitetsudfordringer, er det fleksibilitetsudfordringer, eller er det fornyelsesudfordringer? Og grunden til, det er vigtigt i forhold til contenten, det er jo på et tidspunkt, så skal I i gang med en proces. Eller man kan, der er nogen, der vil også sige, at det her det foregår samtidig. Og I kan også høre, jeg har også udfordringer med at sige, hvordan skal jeg få det her formuleret? Fordi der findes forskellige opfattelser af det. Jeg kommer selvfølgelig også til at signalere en opfattelse. Men I skal ikke høre det så adskilt. Som jeg gør det. Først gør vi sådan, så gør vi sådan.
men stadigvæk på aktivitetsniveau er der noget, man gør før noget andet. Og I vil selvfølgelig finde ud af, jamen hvis det er sådan, vi har problemer med sving, altså for lange gennemløbstider, vi har for store lager, eller for høje omkostninger, eller der er for lange køer, jamen så kunne det godt se ud som om, at vi har nogle produktivitetsudfordringer. Det vil sige, så er det ikke helt tosset at arbejde med lean eller noget omorganisering, som der står dernede, men det er meget systematisk problemløsning, det strategiske arbejde kommer til at handle om. Fleksibilitet, det er den mere udadrettet, det var det, vi kaldte outside in. Det er der, hvor man kan sige, at vi begynder at have overraskende svingninger i ordermængden. Vi har for mange kundeklager, og kapaciteten, den kører ikke. Det vil sige, at efterspørgselen, den svinger meget. Her er det mere, hvor man kan sige, at vi skal ind og have lavet kundeanalyser, vi skal have lavet salgsstrategier, vi skal kigge på CRM. Og her vil der være en interaktiv, som der står, problemløsning. Det vil sige, det er, at det sker ved, at man er ude og spørge kunderne. Og jeg synes faktisk, mange virksomheder er også blevet fået rigtig godt fat på den del. Der er mange, der skal man sige, ikke får det koblet. Men her vil jeg så også skynde mig at sige, at hvis I oplever, jer der ikke, hvis I sidder her og siger, at vi har aldrig prøvet at gennemføre en strategiproces, så kan I godt spare konsulenten i første hug, fordi så er der en stor sandsynlighed for, at I skal ind og lave sådan en fleksibilitetsstrategi. Det vil sige, at I skal ud og have lavet nogle markedsanalyser, I skal begynde at lave en decideret salgsstrategi. Det oplever jeg utrolig mange gange, at man har en virksomhed, som man har været vant til at sidde og vente på, at kunderne kommer, har meget fokus på at styre på de interne linjer, og nu vil de gerne til at arbejde mere strategisk. Sidste gang, jeg var ude og prøve at lave sådan en, den lå vestpå virksomheden, den ligger helt ude i Holstebro. Vi måtte opgive halvvejs, men det kan vi så vende tilbage til, når vi kommer ind på det, der hedder, hvem strategerne er. Hov for Sørensen. Det som vi diskuterede der, det var egentlig, at de var rigtig gode til at producere, og de havde rigtig mange gode kunder. Og det jeg så blev kaldt ind til, det var at skulle prøve at hjælpe dem med at snakke om vi kunne prøve at lave en plan. Og så det er ren at køre strategi som en plan. Prøve at snakke om, hvad skal vi gøre det næste års tid, og gerne have sådan en grovkornplan for, hvad skal retningen være de næste 3 år. Og det er nødt til at sige, en af lederne, han kunne slet ikke forholde sig til det. Altså det der med at begynde at snakke om, hvilke kunder skal vi have? Jamen det er da ligegyldigt, de ringer jo af sig selv. Hvorfor skal vi til? Jamen kunne det være, at vi skulle overveje at gøre nogle indsatser? Jamen hvorfor det? Jeg har faktisk så mange dagligdags opgaver, jeg skal løse, så der er jo ingen grund til det. Problemet med det her, det er jo, at han var ejer, eller en af ejerne, så I kan godt se, hvad de andre ledelsesmedlemmer, de gør i sådan en situation. De vælger jo lige stille bare at rette ind, for der er ikke ret mange, der saver den gren over, man sidder på, eller begynder at gøre noget ved den hånd, der fodrer en. Den sidste del, den kan jeg godt lide. Vi har mange tilfredse kunder. Vi er faktisk ret gode til fleksibilitet. Men der bliver desværre bare færre af de kunder. Der er intelligensflugt. Og det er her, hvor man kan sige, at nogle af de tiltag, man kan lave, det er SKU. Det er også Louis Prins og Anders Dreyer, der har lavet den. Det er strategisk kompetenceudvikling. Det stiftede jeg også bekendtskab med helt tilbage i. Det var først i 90'erne, hvor jeg også begyndte at arbejde med strategisk kompetenceudvikling i min tid som konsulent, hvor vi var ude og sige, at der skal være nogle kompetencer i en. Og der begyndte vi så at lave kompetencemålinger, så det var mere HR-rettet. Det vi så fandt ud af, det var jo ret skelsættende, det var så spurgte vi, hvad er jeres strategi? I er nødt til at have en, altså, og det var strategi noget, man har. I er nødt til at have en strategi, for ellers kan vi jo ikke vælge de kompetencer, vi skal putte ind i kompetenceprofilerne. Altså skal I have kundefokus, eller skal I have teambuilding? Og hvad for nogle kompetencer skal der være? Vi havde 70 kompetencer at vælge med. Det var angstprovokerende at være ude og høre selv store danske virksomheder. De havde ikke nogen strategi. Jeg vil sige, ude vestpå, der ligger der også en meget, meget stor virksomhed. Den er ikke dansk ejet. Der har vi rigtig mange studerende, som er ude i mentorordning og arbejder derude. Og for et par år siden, der kom der en af de her tilbage og sagde, Ole, det der strategi, du arbejder med, kan du ikke hjælpe mig? Jeg skal indføre balance scorecard i den store afdeling, jeg sagde, ej, hvor er det spændende, det lyder godt. Ja, men hvordan gør jeg det? Jamen, du skal lige have strategien. Strategien? Ikke nogen strategi, vi skal bare have noget at styre efter. Okay, men hvad vil vi gerne styre imod? Ja, det vidste han ikke.
Det tror jeg, du skal gå tilbage og prøve at spørge dem om. Okay. Og så tror jeg nok, han fik et andet projekt i stedet for. Klarer sig stadigvæk godt og tjener stadigvæk mange gode penge. Så nu er vi tilbage med det der med måske at tage strategiarbejde seriøst. Og hvordan skal man egentlig arbejde med det? Men egentlig, som der står, det er, der bør findes de her tre grundlæggende ledelsesstrategier. Og så læg mærke til, at der står tre sunde perspektiver. Det er mere undtagelsen end reglen. Så når I begynder at kigge på jeres virksomhed, så er der ingen tvivl om, at når I så det her, så vil I sige, at vi har den balance, vi skal have. Det kan I også have, men der vil jeg skyde, jeg begynder at varme jer lige så stille op til at komme ned på individniveau. Der vil jeg skynde mig at sige, når I har læst den her, så husk på, 90% af den information, I søger som strateger og som individer, den søger I for at bekræfte det, I ved i forvejen. Hvis I er så uheldig og falder under information, der ikke bekræfter det, I ved, så tag det roligt, I har glemt det om et par dage eller to. Og det er nogle af de udfordringer, der ligger i den her model. Men det er også den her model og den her tænkning, der kan hjælpe til at begynde at kigge på, hvordan kan man få det, hvis man kan tale om det rigtige indhold. Og også når I arbejder med strategi, vi arbejder med fremtiden, vi arbejder med store usikkerheder, så ved I godt, at man kan ikke sige, at der er noget, der er rigtigt. Men vi kan vælge noget, vi tror på. Den anden del, jeg vil tage med, det er et par danske forskere. Det er Flemming Poulfeldt og Holst Mikkelsen, der har lavet en model. Det er faktisk den fra strategibarometeret. Jeg er mest optaget af, at man kan sige, at det her det har været mit udgangspunkt for mit PhD-projekt. Og det den her, den siger, vi vil gerne have nogle bedre forretningsresultater. Det tror jeg ikke, der er, og det vil offentligt, det må man da sige. Jeg har været ude at snakke med en folkeskole, der må vi endda snakke om forretningsresultater. Det er ikke engang for voldsomt mere. Så jeg tror, det er almen accepteret, at det handler om en eller anden form for bundlinje. Dog husk på, der er mange bundlinjer. Det, som de har argumenteret for i deres strategimodel her, det er, vi får bedre forretningsresultater, hvis vi har strategisk målopfyldelse. Den kan jeg godt følge. Jeg arbejder med baglæns i pilene. For at få bedre strategisk målopfyldelse, så skal vi have en handlekraftig organisation. En handlekraftig organisation, den får vi, hvis vi har committed medarbejdere. Committed medarbejdere, det kan vi få, hvis medarbejderne kan finde mening. Så man kan sige, at hvis vi starter den anden vej rundt, så starter det op i hovederne på den enkelte. Hvis den enkelte kan finde mening med det, den enkelte laver, så bliver man committed, så vil man handle. Hvis man handler, så kan man lave strategisk målopfyldelse, og så får man bedre forretningsresultater. Der skynder jeg mig jo lige at sige, at jeg er ikke nødvendigvis enig i den sidste, hvor der står bedre forretningsresultater. Fordi det afhænger jo selvfølgelig af, at dem, der har lavet strategien, altså indholdet, de har lavet en nogenlunde fornuftig strategi. Man kan jo have set helt forkert og committet nogle medarbejdere på en helt forkert retning. Så jeg vil sige, at jeg tillader mig at stopper her. Så jeg mener, hertil, den kan jeg sige, den holder. Og det er så der, hvor man kan sige, det var der mit projekt for alvor begyndte at tage fart. Det var, jeg siger, okay, det er fint nok. For nu har jeg jo så også fulgt med i, hvordan mener de, man skal gøre tingene. Og det, de har sagt, det er, og nu er det jo bare for at gøre det nemt. I kan se, der er noget, der er rødt. Der, vi skal have mening. Og så står der her, et flueben i en kasse betyder, at den påvirker, og så, at den er særlig vigtig. Så det, som Holst Mikkelsen og Poulfeldt har fundet ud af, det er, at de har de været inde og spørge både en topledelse, en mellemledelse og medarbejdere. De siger, at alle fra toplederen helt ned til medarbejderen, der skal der være forståelse for strategi. Og man skal kan se og gen og finde sin personlige rolle i strategien. Det er vigtigt, hvis man skal have handlekraft for at få strategisk effektivitet. Så er mit, og så læg mærke til, at jeg har bare lige fremhævet det, fordi jeg tjuvstjæler jo bare her og siger, det er vigtigt, hvis når man skal udvikle og implementere strategier. Og så kan man sige, okay, så er mit argument, jeg synes, at det er svært at komme ud om udenom involvering, når det er, at hvis vi skal finde mening, og det er vigtigt for dem alle, så er vi nødt til at involvere. Og der har jeg så gået en tand videre og sige, nu bliver det lidt. Jeg arbejder med den her model, som det hedder Strategy as Praxis, fordi jeg er lidt optaget af, hvem og hvordan. Vi har lige fundet ud af, at det ser ud til, at det er vigtigt at have topledere, mellemledere og medarbejdere med, når vi gør det.
Men det viser sig faktisk, at der ikke er ret mange, der ved ret meget om det. Det her forskningsfelt, der hedder Strategy as Praxis, det har for alvor vundet indpas de sidste 10-12 år. Den første artikel, man kan sige, som sådan begyndte at sætte af, det første afsæt var 96, så blev der selvfølgelig refereret tilbage. Men studierne, vi laver her, er mere sociologiske. Det vil sige, at jeg er empirisk, jeg går ud. Så det, jeg skal til at fortælle jer om, der kan jeg sige, at jeg kan ikke gentage studiet. For jeg var der, jeg så, hvad de gjorde, jeg var der, når de skændtes, jeg så, hvad de lavede. Jeg hørte dem sidde og snakke om at fyre medarbejdere. Jeg har set ledere gå ned med stress. Som I kan se, vi er nede på hverdagsniveau i forhold til at arbejde med strategi som en del af hverdagen. Og det er egentlig det, den her teoretiske model, den siger. Den siger, der er noget praksis. Det er den del her. Det er den, man faktisk sammenligner med proces, når I begynder at læse. Hvis I læser noget om strategiproces, der vil jeg så godt tage den videre ned og sige, okay, hvad er det så for nogle værktøjer, vi bruger? Og hvem er egentlig med til at gøre hvad? Så nu går vi tanden videre, nu går vi ned og kigger på både værktøjerne og så på individerne. Og hvem kan man så involvere, og hvilke værktøjer kan man bruge? Jamen, som I kunne se, også som Holst Mikkelsen og Poulfeldt har fundet ud af, det ser ud til, at når man kan dele de her medarbejdere, eller man kan dele individerne, strategerne, jeg plejer at kalde dem, som I kunne se før, practitioners. Jeg kan godt se, der har vi et problem med at få det oversat til dansk. Jeg ved ikke, jeg prøver strategerne. Men når jeg siger strategerne, så får I et billede ind i hovedet. Nu har jeg jo sagt, at medarbejderne højst sandsynligt også skal være strateger. Men ellers så er mit bedste bud, at så vil I tænke det samme, som jeg tænkte, da jeg begyndte at kaste mig over det. Så vil I tænke topledere og mellemledere, og i bedste fald, så vil I tænke konsulenter. Er I enige? Det er i hvert fald min opfattelse af det. Og det vil så sige, at internt, så har vi den side af det. På den eksterne del, der er der selvfølgelig konsulenter. Og der findes mange konsulenter. Der er proceskonsulenter, der er faglige konsulenter. Porter vil jeg også argumentere for, eller kan argumentere for, at som business guru, han er en del af en strategiproces, hvis I bruger hans værktøjer. Så hvis I bruger Porters tre generiske strategier, som står på den anden side, jamen så er Porter jo også en del af jeres strategiproces. Fordi man bruger nogle værktøjer. Så på den ene side har vi nogle personer, der skal være med, og på den anden side, der har vi så nogle værktøjer. De værktøjer, det kan være Porters generiske strategier. Den virksomhed, jeg var ude i, de havde en det, jeg kalder en Porter lookalike. Den hed Value Perform, og den er faktisk lavet af et firma herude. Og den arbejder også med tre typer strategier. Så det, man kan sige, det er, at man skal vælge et eller andet. Man kan hverken vælge til eller fra, og det skal give 100. Så kan man sige, jamen, er det sådan at lave strategi? Jamen, det kan det være. Det kan også være at lave Blue Ocean strategi, det vil sige arbejde med, strategi canvas, arbejde med spørgsmålene, der ligger der. Det kan være at lave de analyser, som der er i strategi i vindervirksomheder. Det kan være det her balance scorecard, jeg talte om. Det kan også være noget så jordnærende som mor-modellen. I min tid som konsulent, der arbejder efter bogen Udviklingsledelse. Mor, og det er ikke orm eller rom, det er mor-modellen, fordi det er at have det rigtige fokus. Der arbejder man med marked, organisation og ressourcer. Og det er også der, hvor man kan sige, den kan man bruge, ligesom man laver sådan en løs SWOT-analyse. Men alle de her værktøjer og alle de her mennesker, de skal jo pakkes ind i nogle aktiviteter. Og de aktiviteter, det er away days, det er seminarer, det er workshops, det er møder. Og de der away days, det var dem, jeg sagde, de kan være på de her hoteller. I mindre virksomheder er det mange gange en tur i sommerhus. Dag, hvor man har flip-overen med. Nogle gange bare ledergruppen, nogle gange har man nogle flere med. Nogle gange laver man møder på virksomheden. Men det er alle de her forskellige former for aktiviteter, som bliver pakket ind. Det man så kan sige, det er, hvordan kan man så involvere de her medarbejdere? Fordi jeg tror, de fleste af jer, jeg tror ikke, at jeg som sådan siger noget overraskende på nuværende tidspunkt. Det, der måske er mest overraskende, det er, at de fleste af jer vil nok stadigvæk sidde med den opfattelse, ja, medarbejderne, de er da altid involveret i en strategiproces. Så er mit spørgsmål, men hvornår og hvordan? Og udfordringen, den er jo, at de jo altid involveret i implementering. For på et eller andet tidspunkt, så er det enten topledelsen eller mellemledelsen,
som går ud i produktionen og siger, nu skal I høre, vi skal gå den her vej. På et eller andet tidspunkt, der vil det ske. Inden da, der har den klassiske, der har ledelsen jo været på kurophold, brugt 2 minutter på at lave strategien, været i spag og prøvet, eller måske noget trommedans, og hvad man nu ellers skal prøve, noget meditation, som også er blevet moderne. Og så har de haft god tid til at forholde sig til den her strategi, så sender de den videre i systemet til mellemlederne, som vender sig om og siger, javel. Og så går de om, og så går de ned og holder deres afdelingsmøder. Så medarbejderne er da altid involveret i strategiprocessen. Det er jeg enig i, men det er ikke det, jeg er optaget af, fordi jeg har endda været med til, at jeg tror, jeg skulle køre 400, jeg skulle køre fra København til Aalborg for at være med i sådan et informationsmøde, fordi at de skulle se giraffen. Så den kommunikation er selvfølgelig vigtig. Den er rigtig, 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 rigtig vigtig. Men stadigvæk er det jo en fantastisk tillid at vise medarbejderne. Det er blue collar workerne, hvis vi skal lave lidt sjov. Herop der er vi nødt til at have flere weekender, måske er det flere kurophold, inden man har fået det til at give mening op i ens hoved. Det kan faktisk gå hen og blive til rigtig mange, og det kan være mange møder, og man skal have nogle eksterne konsulenter ind, og det kan være rigtig kompliceret. Og så siger vi har brugt 3 måneder på at forholde os til det, og siger, nu har vi den. Nu sidder den lige i skabet. Så er det, vi sælger den videre. De har nogle spørgsmål, dem tager vi. Vi kan godt gøre det på måske en halv dag her. Og i de rigtig gode steder, så måske en hel dag. Og så siger de, okay, nu, vi har den ikke helt, men vi tror, vi har forstået det. Okay. Hvordan kan man så forvente, at medarbejderne skal forstå det på et informationsmøde på mellem en halv time og 3 timers varighed? Men man kan selvfølgelig også sige, at dem, der er de skarpe i virksomheden. Eller hvad? Og det er mange gange den udfordring, vi løber ind i. Hvis man skal finde mening, det er egentlig det, der er argumentet, så skal man være med til at træffe beslutningen. Jeg siger, det var man ikke i den her linje, jeg gav. Der er man ikke med. Der er man i bedste fald. Der er man med til, altså der bliver man måske givet muligheden for at forstå beslutningen. Så man kan godt argumentere for, der er givet mening. Men hvis I vil have den her fælles retning, det er så mit budskab. Der er, jeg vil skynde mig at sige, når vi kommer nu, de der fordele, der er ved at involvere medarbejdere, det er det at kan skabe fælles retning og skabe ejerskab, og det er at lave hurtig og effektiv implementering. Eksekvering af det, vi beslutter os for. Der er selvfølgelig her lige så stor sandsynlighed for, at det går galt. Og det er også det, jeg gerne vil komme lidt ind på i den her proces. Men det, som der sker, som er det for mig nye, det er egentlig, medarbejderne, de bliver til 3 personer i det, jeg vil vise jer nu. Det vil sige, de bliver både implementer, det har de været hele tiden, men de bliver også translator. Det er det, man før normalt har haft en mellemledelse til. Men de bliver også formulator. Det vil sige, vi inviterer medarbejderne med ind og være med til at træffe beslutninger. Og selv bestemme, hvad er strategien. Det der, det var så nogenlunde mit PhD-projekt. Det kan I ikke se. Det er ret kedeligt, når man kigger på det på den måde. Men det, I skal være ops på, det er, der er nogle episoder, der er nogle værktøjer, der er i brug, og så er der nogen, der deltager. Der er noget outcome, og der er nogle aktiviteter. Det, jeg vil gøre nu her, den sidste del, det er, at jeg vil køre de her episoder igennem enkeltvis. Og jeg kan snakke hele formiddagen om dem, så jeg har prøvet efter bedste evne, og det må vi se, hvordan det spinder af. Der er så meget information, der sker så meget i sådan nogle strategiprocesser, og jeg har prøvet at tage det ud, der er vigtigt. Og jeg er ved at genbesøge mit materiale med andre briller, og jeg kan se noget nyt hver eneste gang, jeg kigger på det. Men i episode A, der har den her virksomhed, jeg vil skynde mig at sige, virksomheden ligger i Midtjylland, og i forhold til content, det vil sige indhold, det har de bestemt sig for. De vil være Europas største i 2015. De har sat helt klassiske mål op, der hedder 15% vækst, 10% på bundlinjen, EBIT og solvensgrad, og hvad nu alt det her det hedder. Alle de her klassiske økonomiske mål, dem har de. Og derefter, så begynder den her proces så at foregå, og de er i dag 400 ansatte. De 100 har hovedsæde i Midtjylland, og så har de 300 i udlandet. En virksomhed, der har startet, ligesom alle andre, som lille,
Og der er en strategisk historie, som egentlig handler om, at de har lavet, hvad skal man sige, mere entreprenøragtig strategi, hvor at det har været ejer og grundlægger, der har lavet strategien, og i forbindelse med, at der bliver en ansat, så begynder de at diskutere, det bliver mere budgetorienteret til, at den vokser så meget, at ejeren han finder ud af, alt det her administration, som man kalder det, altså det er det, der hedder ledelse og organisering, det er ikke ham, han er mere den kreative, så han ansætter og gør en CEO til medejer, og derefter begynder de at arbejde med strategisk planlægning, det vil sige begynder og beslutter sig for, hvad vi vil gøre i den kommende periode. De kalder faktisk den første periode for management by coincidence, eller det har jeg fået lov til at kalde det. Det vil sige, det er tilfældigt. Det er bare at sælge mere til dem, vi har, og så finde nye kunder. Og det har de levet af, og de har levet rigtig godt af det i mange år. Og nu begynder de så i den strategiske planlægning, som har foregået fra 2004 til 2008, og sige, nu løber vi i den her retning. Nu bruger vi vores ressourcer mere effektivt. Og så fra 2009 til 2011, der har jeg så fulgt den her strategiproces med involvering. Og jeg kan så sådan, og det er jo ikke, det er egentlig ikke for at skal bevise, om det er om processen og måden, de gør det på, er godt. Men jeg kan sige, at de første to år efter, de har sat processen i gang, der havde de 25% vækst. Og de er rykket. De har haft et dyk her, enten var det 11 eller 12, jeg kan ikke huske det, hvor de har haft 0, og de fortsætter med 140. Og der bliver ansat, og det kører derudad. Så de har gjort, og så skal I have den frække. Det her, det er kun, jeg kan ikke bevise det her forskningsmæssigt. Så det er egentlig blot, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre med den her information, men jeg har et interview med CEO'en, hvor jeg spørger, hvem har egentlig bestemt, I skal være Europas største? Det synes jeg faktisk var et ret genialt spørgsmål at stille. Vi har siddet og snakket om sommerferie i en time, og hygget os i sådan et interview her, så siger han, men det har jeg. Det siger så. Det er jo en ret væsentlig del af strategien, ikke? Jo. Hvad siger den anden, altså hvad siger ejeren, altså grundlæggeren? Han siger ingenting. Ah, siger jeg så, så laver jeg den der Øendal der. Ah, det er vi nødt til at forfølge lidt. Jamen hvad? Han siger, så længe det går fremad, vi tjener penge, så blander han sig ikke. Jamen, hvad med din ledergruppe? Jamen de er der med. Det er der siden at han sagde det, og jeg genbesøgte materialet og kunne høre det, så jeg kom frem til den der, det tager kun 2 minutter at lave en strategi. Jeg ser, indholdet af strategien er hurtigt lavt. Resten af tiden, den har han jo brugt på at skulle overbevise ledergruppen, medarbejderne, om hvordan vi får det her gjort. Altså for de aktiviteter sat i søen, og de projekter sat i gang, som han gerne vil have. Og det de så har lavet her, det er i den her episode, eller episode A, jamen der planlægger de hele processen, og så laver de faktisk en meget traditionel runde, men for dem meget ny runde, det er, at hele ledergruppen, de skal svare på det her spørgeskema til det her value perform, som er et strategiværktøj. Og det skal de skal forberede sig individuelt. Det er første gang, de har forberedt sig individuelt til et strategimøde. De har lavet strategisk planlægning de sidste 4 år, men det har været at komme til møderne og så diskutere, hvad vi skal gøre det kommende år. Men de har aldrig forberedt sig til det. Så det har været CEO'en, der er kommet med dagsordenen, og selvfølgelig med de problemstillinger, der har været. Nu er de blevet bedt om at forberede sig. Så kan I godt se, at det er svært at sige, om på den ene side, så er der noget begrænsende i værktøjet, fordi man skal vælge, altså vi skal have det til at give 100, vi skal passe ind i den her value perform model, men på den anden side, så kommer der en meget vigtig dialog i gang, nemlig at de begynder at høre, hvad hinanden mener om strategi. Så i den her proces er det ikke kun, at medarbejderne involveret, men også, at lederne bliver bedt om at tænke strategisk, parentes, forberede sig individuelt til et møde. Laver den her grovkornede strategi ud fra det her value perform, og de har eksterne konsulenter med til at styre den her del af processen. Derudover så bruger de balance scorecard, og det bruger de ikke traditionelt, men de bruger perspektiverne. Det er konsulentvirksomheden derinde, der bøjer dem her, de her perspektiver til nogle processpørgsmål, og de finder så ud af, hvad er vores udfordringer for at blive Europas største. Og det, der er fascinerende, prøv at tænke på, hvor mange timer de er sammen, og hvor meget de snakker om at blive Europas største, og de har slet ikke drøftet, at de skal være Europas største. Det er bare besluttet. Det synes jeg er en fed pointe. Det er kun topledelsen, det vil sige, det er kun ledergruppen og konsulenterne, der er med.
Og det jeg selvfølgelig er blevet skudt i skoene, og det I også kan skyde mig i skoen her, det er at sige, jamen så er medarbejderne jo reelt set ikke involveret i strategiformuleringen. Den kan jeg også godt købe et stykke hen ad vejen, for de har ikke været med til at bestemme, at de skal være Europas største, og de skal have 15% på bundlinjen, og de har heller ikke fået lov til at bestemme, hvor vi går hen markedsmæssigt. Men jeg laver så i det, jeg kalder episode B, og det er så den episode og måde at arbejde med strategi på, der har været der er meget interesse omkring. Nemlig, de har lavet en workshop, der er organiseret efter open space-principper. Det vil sige, på baggrund af Balance Scorecard, så har ledergruppen udarbejdet 3 processpørgsmål, som går på at sige, hvordan skal vi forbedre vores virksomhed inden for de her 3 forskellige områder. Det har de den her workshop efter. Og der får de så udarbejdet et sted mellem 70 og 100 input. Det kommer ind på, hvordan man tæller dem op. Men de har simpelthen et helt konkret værktøj. De har en aktivitet, hvor de mødes åbent. Og der kører de så 3 runder, hvor man kender i open space. Det er sådan, hvor man bidrager, hvor man har lyst. Det er den helt korte udgave af det. Men man bidrager, hvor man har lyst. Og alle medarbejdere, det er til at sige, alle medarbejdere er inviteret, men alle deltager ikke. Der er nogen, der er på barselsoverlov, så alle 100 medarbejdere i den danske virksomhed er med. Der er ikke inviteret produktionsmedarbejdere med ude på de fjerne destinationer, de har. Så I kan næsten gætte, det er en tekstilvirksomhed, dem har vi en del af derude. Der bliver lavet de her input til delstrategierne. Der kommer de her 70-100 input. Det bliver sorteret. Der, efter dagen, der sorterer ledergruppen, de her input, som så bliver efterfølgende organiseret i 9 strategiprojekter. Men stadigvæk, de er kun organiseret i problemstillinger, det vil sige efterfølgende. Og jeg vil også lige skynde mig, jeg skal lige have med her, det som jeg også skal hæfte jer ved her, det er, nu præsenteres den overordnede strategi, det vil sige hele virksomheden bliver for første gang præsenteret for, hvad er vores corporate strategy, altså vi skal være Europas største osv. Den er præsenteret én gang, for jeg ikke glemmer det. Så skal jeg skynde mig at sige, at den blev præsenteret over 5 gange over den her 8 måneders periode. Over 5 gange for hele virksomheden. Så der er ekstremt meget kommunikation involveret i det. Og jeg vil også skynde mig at sige, at det beror, set med min optik, og det jeg har også snakket med virksomheden om, det beror mere på den tilfældighed. At vi kan se, at de gensager nogle enkle og få budskaber mange gange. Noteringen og grupperingen af projekter, den foretages primært af ledergruppen. Og der kunne man så sige, at et forbedringsforslag, som jeg også har givet dem, det var måske at tage nogle repræsentanter med fra medarbejdergruppen, for at kunne tale om reel involvering. Det har jeg selvfølgelig blevet, det kan man altid diskutere. Den her strategiepisode C, der skifter der så fokus. Det har været meget, hvad skal man sige, fælles til, at nu skifter det ud på den måde, at nu begynder man at arbejde i strategigrupper. Der har været en aktivitet, hvor hele gruppen er samlet, ligesom I sidder her, til sådan et joint information meeting. Og i den bliver de her 9 projekter præsenteret sammen med the corporate strategy igen. Og så kan medarbejderne vælge sig på de projekter, de har lyst til at deltage i. Og de skal komme med 3 prioriteringer. Og så vil HR-chefen, som er en ret væsentlig person, også i den her proces, hun organiserer det. Og jeg tror, at af dem, der deltager, der er der måske 2 eller 3, der ikke får deres første prioritet. Så grupperne, der bliver lavet, har ikke samme størrelse. Der er ikke lige mange i hver. Men det er delt ud, så det er ekstremt tværfagligt, rigtig tværfagligt. Og projektledere vælges blandt lige mænd. Vælges blandt medarbejderne. Mellemlederne, de indgår som almindelige gruppedeltagere. Strategigrupperne skal udarbejde delstrategier, og det foregår ved, at der er indbygget de her strategipræsentationer, stop-go. Der blev indbygget 3 strategipræsentationer, hvor hver gruppe var inde foran ledergruppen og få først at sige, vi tænker sådan her om det. Altså helt klassisk at lave en grovkornstrategi for sparring, skal gå tilbage i projektgruppen og arbejde videre, og så på anden præsentation skal de så komme med en handlingsplan, og det viser sig så, at der er udfordringer, så de er nødt til at lave en ekstra præsentation. Så det her, det glider heller ikke. Så selvom det lyder meget til at køre, så glider det ikke. Fordi selvfølgelig i sådan en proces, der sker der de her planlagte og ikke planlagte hændelser. Og nogle af dem er positive,
Og nogle af dem er ikke så positive. Der er en tendens til, når man skal fortælle om sådan noget her, eller man læser om sådan noget her, så får I den positive, den flotte sandhed. Det, der også er i den her proces, det er selvfølgelig, hvis man skal tage en af de positive outcome, jamen, virksomheden her er så privilegeret, at ved at have lavet den her tværfaglige sammensætning af strategigrupperne, så er der to grupper, som faktisk ændrer på deres organisatoriske rutiner, det vil sige deres adfærd, blot ved at snakke. De havde nogle problemer mellem nogle salgskontorer, og så noget, de kalder det nogle salgskoordinatorer, som sad i en anden afdeling. De havde bøvl med, hvordan man skulle kontakte hinanden og kunder, og det, der var alt for meget bøvl. Det løste de. Så faktisk så har de fået et outcome. De har fået noget, som ingen har set. Topledelsen har ikke set det, ingen leder har set det, ingen medarbejder har set det. Det var noget, der kom stille og roligt, og det vil sige, at faktisk selvom implementeringsdelen måske ser ud til at være sat i gang, efter det hele er færdigt, så sker implementeringen faktisk løbende. Og her sker der faktisk en implementering af noget, som ikke var planlagt. Og på den positive side, der har vi selvfølgelig også mange ikke planlagte hændelser på den anden side. Og en af dem, det er, der er to. Den ene, det er, der er en gruppe, den gør ikke, hvad de skal. Der er mange værktøjer, jeg ikke har nævnt her, som jeg kan nå at nævne. Kommer til at diskutere tabuer. Der er en gruppe, den skal arbejde med, hvad skal man sige, kulturen og udviklingen af organisationen. Og der er nogle medarbejdere med en speciel, hvad skal man sige, personlighed og kemi. Og da de kommer sammen, så der er nok nogen, der vil kalde dem lidt melankolske. Har i hvert fald en mere negativ tilgang, og de sidder i en situation, hvor deres afdeling heller ikke kører så godt, og de har ikke nok at lave. Så nu kommer de til at fokusere på alle tabuerne. I har en værdi, der hedder frihed under ansvar. Hvorfor har I så lukket Facebook? Det er et godt spørgsmål. Og så er der flere af den kaliber, og de er utilfredse. Hvorfor skal topledelsen holde på parkeringspladsen lige udenfor? Hvorfor må vi andre ikke holde der? Jeg kan næsten se tabuerne, og så har der været en fyringssag, hvor de var utilfredse med, hvorfor skriver I ikke sandheden? Altså, og der kan jeg godt sige, hvorfor skriver I ikke, at han ikke var god nok, ham der var der? Altså det, som ledelsen prøver at argumentere for efterfølgende, det er selvfølgelig, det kan man jo ikke skrive. Men det her, det kommer frem, og jeg skal sige, den her stakkels projektleder, da hun skal lave den første strategipræsentation, hun bliver slagtet af to fra ledergruppen. Men hun er en hård nyser, hun holder den. Og der vil jeg sige, der kunne der godt være gået meget mere galt, hvis ikke CEO'en havde været en så dygtig procesmand, der får både lukket den ledelsen ned, og får lukket, projektlederen ned, og får sagt, at I arbejder videre med det her. Det der skal I ikke, og arbejde videre med det. Og efterfølgende er der selvfølgelig, det kan I næsten gætte til, der er en god snak i ledergruppen. Så det her, det ender faktisk godt. Man kan sige, de bestemmer sig for allerede, og det her, det er op til sommerferien også. Undskyld, det skal jeg lige have med. Så efter sommerferien, der har de et joint information meeting igen, hvor det så er sådan, at CEO'en han selvfølgelig argumenterer og forsvarer, hvorfor at man har lukket Facebook. Det kan jeg ikke sige højt her. Det kan I spørge om, når der ikke er mikrofon på. Og så er der selvfølgelig ændret adfærd omkring det med parkeringspladserne. Så de tog imod. Men man kan se, at her begyndte nogen i organisationen, nogle energier, at gå imod ledelsen. Og der er mit argument i hvert fald, at selve valget af de her værktøjer, altså det vil sige værktøjet at involvere medarbejderne, det gør faktisk, at der sker noget, og man får noget, man ikke regner med. Det her, det var aldrig sket, hvis man havde kørt den stram styre, hvor man var blevet bedt om at gøre noget, altså nu skal du finde ud af det ene, nu skal du finde ud af det andet, nu skal du finde ud af det tredje. Men her, der gives der plads, men som I kan høre, det kunne lige så godt være gået galt. Jeg har det samme, om de bøvler med at restrukturere deres indkøbsafdeling eller indkøbsfunktion. Og der var en anden gruppe, der arbejdede med det. Og der var indkøbschefen eller indkøbsdirektøren. Det, han kunne godt lide det på den måde, det foregik, fordi sådan havde det jo foregået, siden han startede virksomheden, det han bygget op. Og nu var der nogen, der kom og sagde, det kan godt være, vi kan gøre på en anden måde. Og der kan jeg kan huske, jeg vil ikke sige hans navn, men hvis I forestiller, han sad som en terrier i struben på ham her, den unge projektleder. Han fløj direkte på ham. Og igen måtte man sådan verbal ind og dæmpe gemytterne. Og så igen også for argumenteret sig frem til, det skal nok gå.
Så der sker utrolig meget, og det var ikke kun til det positive. Jeg vil lige af hensyn til tiden, ja, så vil jeg skynde mig at sige omkring implementeringsdelen. Det jeg oplevede, her var jeg ikke så meget ude og følge, hvad de gjorde, fordi nu går vi jo i hverdag. Der vil jeg bare sige, at det fulgte jeg op med interview. Og det der egentlig skete, det var egentlig, at der blev skabt en fælles retning. Og implementeringen, den skete hurtigt og effektivt. De havde et projekt af de her 9 strategiprojekter, som de ikke implementerede før 1,5 år efter. Og det var økonomisk. De skulle have nyt IT-system. Det har jeg så ikke forstand på, men det kunne jeg høre, det var noget, der kostede mange penge. Og der har de så valgt at trække implementeringen af det et år. Så det har de først gjort her i foråret 12. Men det som årsagen til, at de lykkedes med den her hurtige implementering, det var egentlig, at medarbejderne havde selv bestemt, hvad der skulle gøres, altså komme med strategien, delstrategien, og havde selv fået lov til at oversætte den til en handlingsplan, og fik så efterfølgende selv lov til at implementere den. Og det var selvfølgelig på kryds og tværs, så det var ikke alle, der var med i den projektgruppe, der kom til at implementere hernede. Der kunne stadigvæk, der kunne blive hentet på kryds og tværs. Men alle var med. Og den der fælles retning, det man kan sige, det er, at måden det foregik på, det var egentlig, at der kom en historie fra 3 svenske sælgere, som sagde, mærkeligt, når vi kommer herned, og det er også rart, nu ved jeg ikke, om der er svenskere, men vi kan lave lidt sjov med dem, jeg er lidt disciplineret jo, at gå rundt i den her organisation, ligegyldigt hvem de spurgte, så sagde de det samme. Samme retning. De vidste, at hele organisationen vidste, hvad vi skulle. Og jeg var ude og interviewe organisationen for 3 måneder siden, og der var konklusionen egentlig, at de overvejede faktisk at skulle til at køre sådan en runde igen, fordi nu er der kommet så mange nye, så de var egentlig mere optaget af det for at skabe den her fælles retning og køre sådan en proces. Der er mange ting, jeg ikke har taget med i det her, men som I kan, min pointe er, at det er ikke så farligt at involvere medarbejderne i strategiformuleringen. Jeg har ikke kunne vise, skråstreg bevise, jeg har ikke kunne give en case, hvor de er med til at bestemme selve strategien. Jeg har faktisk kommet frem til, at i princippet er der kun en, der har bestemt det. Det har været en idé inde i hovedet på CEO'en. Hvis I vil have min PhD-projekt, så ser det mere ud til, det selvfølgelig er ledergruppen. Der er valg af practitioner. Det vil sige, at de er med, men de her praksiser og det at få det kombineret, det er en stor udfordring. Og det, når man begynder at lave sådan en proces, det er egentlig noget af det, som jeg synes, de håndterede ret flot. Det var egentlig at håndtere ikke planlagte hændelser. Og til jer som strateger, så vil jeg sige, at den sidste skal I være opmærksom på, det var det, der stod på mit PhD-slide deroppe, det er udfordringen i det gentagende og det tilpassende. Det vil sige, hvis I år på år gentager de samme møder, gentager de samme aktiviteter, gentager, så er der en chance for, at I gør det, I gjorde i går. Altså principielt, så kan man sige, at jeg kan forudse, hvad I gør, når I står op i morgen. I gør 1 af 2, og det hedder køleskabet eller toilettet. Og skulle I være så uheldige og komme til at gøre noget, I ikke plejer, så kan I huske det. Fordi så er I ude over vanen. Og det er det, der ligger i tanken omkring det gentagende, det recursive. Det er også det, der er godt, fordi vi har en tendens til at sige, at det er det, der skaber inerti, og gør, at vi ikke udvikler os. Men I må ikke høre det som om, at jeg siger, at det er negativt, fordi det er jo også det, vi gentager, som vi lever af. Og det er at finde den balance. Det sidste slide, jeg vil komme med, det er egentlig, at en god kollega af mig, vi er så begyndt at arbejde videre. Og det vi synes, der er en udfordring, det er egentlig at kan prøve at finde ud af, hvordan arbejder virksomheder egentlig med det her strategi. Hvordan er den her, og det er den inderste cirkel, som kigger meget på de rammer, der bliver skabt, og det der med, hvordan man kommer fra tanke til handling. Det vil sige meget for kigget på performancekultur og eksekvering. Og der kan man sige, at hvis I tager den yderste cirkel, det er PIF-modellen, så har vi prøvet, og vi er ikke helt færdige med det nu, så vi kalder den PIF-PAF-PUF. Men det vi er optaget af, det er at prøve mere bredt at finde ud af, hvordan er rigets tilstand. Få en måling på, hvordan ser det her ud i virksomheder? Fordi det, I nok kan høre, det er, jeg kunne give flere eksempler, hvor jeg har været ude og også opleve, at virksomheder, hvor det ikke er gået helt så godt, som det er gået her, når man begynder at kombinere dem. Og udfordringen er selvfølgelig, at det er svært at sige noget generelt, for at sige, at det er helt umuligt. Og det er egentlig det, jeg forsøger med. Jeg har taget nogle
spørgeskemaer med, hvis I har lyst, så må I tage et spørgeskema. I må også mail til mig. Vi er næsten på trapperne med at have det elektronisk. Det, som vi gerne vil gøre, når vi arbejder med det, det er, at vi vil også gerne have medarbejderne med. Så hvis man svarer på det, så håber vi jo selvfølgelig, at I vil have nogen, tage nogen med hjem i virksomheden, så man kan både få en topledelse, en mellemledelse og medarbejderne til at svare på spørgsmål omkring det her. Af hensyn til tiden, så vil jeg sige tak for kampen, og så er du åben for spørgsmål.